Nu skal vi se og høre tredje afsnit af Bebop the Bee. Men inden da, så tænker jeg, I lige skulle lære at synge som en flue. Ja, I hørte det rigtigt. Synge som en flue. Altså, det kan man jo gøre med en kazoo. Man kan simpelthen sige, man kan puste i den. Eller... Men hvis ikke du har en kazoo, så kan man også bruge madpapir eller bagepapir. Her har jeg for eksempel, og det der er smart ved det her, det er sådan lidt hårdt i det, så hårdt i overfladen, og derfor kan man sådan. Altså nogle gange virker det, nogle gange virker det ikke. Jeg tror, vi spørger en fluesangerekspert. Vi må ringe over til Aarhus Jazzorkester og spørge en flueekspert. Ja, sådan. Hallo, det er Aarhus Jazzorkester. Ja, hej. Hej, det er Carl igen. Hej. Du ved, jeg tænkte bare, at du kunne lære børnene at synge som en flue, og så er det, jeg lige har tænkt på en kazoo, men nogle gange virker. Jeg fatter det ikke. Kan du ikke lige lære os, hvordan man synger som en flue? Åh ja, det tror jeg godt. Det tror jeg godt, jeg kan hjælpe med. Prøv at gå ud i køkkenet og hente et stykke madpapir. Og så... Ja, det her, det duer ikke. Der er altså kommet honning på. Lige et øjeblik. Der! Så finder I et stykke madpapir. Det skal altså være et stykke madpapir. Det duer ikke med køkkenrulle eller et eller andet. Det er for blødt. Og puste i det, Carl. Det er heller ikke nok. Nej, det er lyden fra læberne. Ja, ind på papiret, man holder det sådan her. Det er simpelthen lyden fra læberne, der får papiret til at vibrere, og så får du den her kazoo-agtige lyd. Så tag det her papir i hånden, når I skal se næste afsnit, fordi nu har I nemlig lært, at sådan set at lave en spyflue. Fra min udkigspost i Mælkebøtten kunne jeg følge med i brødrene Hundelorts fest. Spyfluernes fester var altid vildere end dem derhjemme i vores bikube. Det var sjovt at se på, men ikke noget, jeg har lyst til at deltage i. Når fluerne dansede, skubbede de hinanden, og det så nærmest ud, som om de sloges. Der var mange fluer omkring Hundelorten, og jeg skulle være forsigtig, så de ikke fik øje på mig. Tænker lidt sort. Vi kalder os brødrene Hundelort. Hvis du ikke er fuldstændig ligesom os, hvad kan vi da? Og vi giver dig et lås. Og spyflue blues. Og super fed flue blues. Vi er fluesnuer. Klæder os i sort. Vi kalder os brødrene Hundelort. Det er os med de tyndeste lår. Intet forandret i 10.000 år. Spyflue blues. Super fed fluebidus. Stablen i fluesjusen. Endnu en spyflue blues. Spyflue blues.
Elsker når du bare må lave stort. Vi kalder os brødrene hundelort. Vi spiser altid det hele råd. Hestepære, det smager så godt. Spyt blue blues, super fed. Spyt blue blues, super fed. Spyt blue blues, super fed. Fluffy dues. Jeg skulle lige til at flyve videre, da jeg så to spyfluer ankom til fluefesten med en tredje flue, som de havde taget til fange. De bandt fangen fast til et græsstrå. Det var tydeligt, at fluen, de havde fanget, ikke synes, det var sjov. Den hev og sled for at komme fri. De andre fluer begyndte at skyde til måls efter den med hundelort. Det så ikke ud, som om den var så glad for lort som de andre spyfluer. Tag den og tag den, fister løgsovsen. råbte de. Du har frygteligt at se dem alle sammen drille en enkelt flue. Jeg fik helt ondt af ham, selvom han kun var en flue. Og efter at have ligget der og set på det stykke tid, kunne jeg simpelthen ikke holde ud længere. Jeg fløj hurtigt ned til ham og skyndte mig at klippe ham fri af græsstrået og slippe ham fri. Fluen slap væk, men jeg blev hurtigt omringet af alle de andre slemme spyfluer, og jeg kunne ikke slippe væk.